Halløj, halløj derude, og velkommen tilbage til kanalen. Så i dag der vil jeg gerne tale mere om at bygge sit imperium fra køkkenbordet. Om at kaste spaghetti på væggen og se, hvad der bliver hængende. Så den her lille video, den kom lille og lille. Det kommer så af, at tidligere i dag, der lavede jeg en video om Cameo crowdlending. En måde at investere penge på i mursten. Hovedsageligt. Og ikke en video, der som sådan bliver specielt populær på min kanal. Fordi at kvinder, de har en lidt anden måde at tænke på end mænd, tør jeg godt at sige, uden at forhåbentlig at fornærme nogen. Jeg så over hos Cameo også på deres Instagram, at de havde lavet nogle undersøgelser om brugerne af deres side, og der er 75% mænd og 25% kvinder. Og det overrasker mig jo ikke, fordi generelt med investeringer og sådan nogle ting, så er det mest mænd, der investerer, selvom at kvinder er ved at komme efter det. Men jeg kan ikke helt sådan forstå det, fordi altså kvinder har jo sådan så travlt med at råbe op om ja, me too og alt det der, vi vil have ligestilling, vi vil dit og dat, og alligevel så tør de ikke helt måske at lege med de store drenge, og det forstår jeg udmærket godt, og vi er jo bare forskellige, og sådan er det. Eller det er sådan lidt en lille blandet landhandel, jeg taler om i dag, fordi det er sådan, der var en, der skrev til mig i forbindelse med det her opslag, og hun synes, jeg var modig, at jeg kastede mig ud i de her ting og taler om ting, som jeg ikke er sådan specielt ekspert i og sådan nogle ting. Men jeg har da sådan, altså på et eller andet tidspunkt i mit liv, nu er jeg jo altså snart 48, der gjorde jeg op med mig selv om, at det der forhindrer en i at prøve nogle ting, man ikke rigtig tør, det er fordi, man er bange for at føle sig dum. Så, men hvad er det værste, der kan ske? At man fremstår dum, at nogen synes, man er idiot? Altså, hvad så? Altså, er det ikke deres eget problem? Altså, du har travlt med at forfølge dine drømme, så kan det ikke være, altså, det kan du være ligeglad med, hvad de tænker og føler. Det er sådan, over hele linjen har jeg besluttet, at ikke tage det for nært, hvad folk de tænker eller siger om en. Og det er derfor, jeg prøver at lave de her videoer så autentiske og rå, eller hvad man siger, som muligt. Så I for eksempel kan se, at der ligger en dyne derovre bagved, uden betræk på. Og ja, tidligere i dag, eller den anden video, I lige har set, måske, der stod nok en støvsuger i baggrunden, eller jeg har fuld af kattehår på tøjet, eller et eller andet. Altså jeg, for mig at se, der er det bare vigtigt at vise, hvem man er, og det er okay, at man ikke er. Altså, du behøver ikke at gå rundt i jakkesæt og ting og sager for at investere eller et eller andet. Faktisk, så var det ikke kun det, jeg ville tale om i dag. Alt det her, altså min rejse, den startede jo lidt med, at altså min økonomiske rejse her startede faktisk først med et vægttab. Så begyndte jeg at rydde ud i lejligheden, og så gik jeg i gang med at betale gæld af. Så det var sådan, ligesom at få alt skidtet ud af tilværelsen en gang for alle. Ikke? Men så, når du starter på et projekt, så tager det ligesom altid om sig. Og jeg har altid været sådan en type, jo det ved I godt, hvis I har fulgt mig, at jeg kan ikke finde ud af at eksistere i hamsterhjulet, fordi jeg er sgu rimelig fucked up. Altså, så det dur ikke for mig. Så jeg har altid været en hustler, vil jeg sige, der har prøvet at finde på alternativer. Altså, en ting er, at jeg ikke kan finde ud af at leve i hamsterhjulet. En anden ting er, at det har jeg heller ikke lyst til, og det er sådan måske en luksus ting. Men i og med, at jeg heller ikke alligevel kunne finde ud af det, og det ikke, altså, jeg går fuldstændig ned på sådan noget, så var jeg jo nødt til at prøve andre ting. Så det er sådan, helt fra starten af, der har jeg godt kunne lide at prøve på at lave min egen forretning. Og jeg kan huske, jeg var ikke mere end 18 år eller sådan noget dengang. Det er jo mange år siden nu. Der var der sådan noget med, at du kunne lave home parties og sælge tøj og sådan noget. Så styrtede rundt i København og købte børnetøj ind til billige penge. Og tog hjem i min lejlighed og solgte for et højere beløb. Jeg boede op i Farum Midtpunkt dengang. Det er jo en meget stor beboelsesejendom. Og der hang jeg sedler op i alle blokkene med
altså med det her forskellige børnetøj og mit telefonnummer, og at man kunne ringe, og man kunne komme forbi og kigge, og jeg kunne komme ud til home parties og sådan nogle ting. Det endte med, at jeg lavede en, jeg boede i en etværelses lejlighed, og det endte med, at jeg lavede en, altså et helt lille rum inde i garderoben. Der var sådan en garderobe, eller et lille rum, du kunne bruge som garderobe, og det endte jeg med at tømme og have alle mine, af alt tøjet derinde sådan til udstillingen, så folk de kunne komme forbi og købe. Og jeg synes, det var så fantastisk, og du ved, med fakturer og hvad hedder det, pengekassen der med alle pengene i, og ej, jeg synes, det var fedt at have mit eget sådan et eller andet sted, men samtidig også svært, for jeg havde ikke forstand på det, så, og dengang, der kunne du altså ikke bare gå på Google eller YouTube og undersøge, hvordan du gjorde dit og dat, så det, jeg måtte spørge mig for, tale en del med skat, og du ved, andre folk, som der lavede de lignende ting, så jeg stille og roligt fandt ud af, hvordan man gjorde. Men ja, så sådan starter det egentlig med, og jeg har altid fundet på andre måder at prøve på at tjene penge på, fordi jeg godt vidste, at jeg ikke var egnet til bare at leve det her liv i hamsterhjulet. Nå, men det har jo så ikke gjort mig rig på noget tidspunkt. Eller jeg har tjent en masse penge på et tidspunkt, men jeg har i hvert fald brugt dem forkert. Så fik jeg jo gang i forfatterkarrieren og ting og sager der. For en, altså det er jo så 8 år siden nu, det er helt vildt, så hurtigt tiden går. Og det var så også fedt, det var så også en drøm, jeg fik opfyldt og sådan noget ting. Men altså, på det tidspunkt, da det gik allerbedst med at være forfatter, og jeg udgav en bog om året, og jeg skrev bare som om, at jeg blev betalt for det, skulle jeg til at sige, det gjorde jeg jo også, ikke? Men ordene kom ud af mig som afføring efter en gang kål. Det var sådan, at jeg troede, det var det, jeg skulle lave fra nu af resten af mit liv, at være forfatter. Det var en meget romantiseret måde at tænke på, og jeg synes bare, det var helt vildt altså fantastisk, at nu kunne jeg sige, at jeg var forfatter, i stedet for bare at være et eller andet fuck-up, der har været på kontanthjælp i 10 år, fordi jeg er rimelig delvis skør i bolden. Nå, men med alting, så er det sådan for mig, at alting er i faser og perioder, og jeg finder hurtigt andre ting, jeg synes, der er spændende, og ting, der skal udforskes igen. Kast op på, kast spaghetti på væggen og se, hvad der bliver hængende, ikke? Så Så den der drøm om bare at være en forfatter, den er ligesom desværre gået lidt over. Altså det betyder ikke, at jeg kommer til at skrive flere bøger igen, fordi det ved jeg, at jeg gør. Men det er bare ikke sådan, at jeg kun skal være forfatter, fordi jeg er skabt til noget mere. Så nu er jeg jo så i gang med det her, og noget, der interesserer mig helt vildt meget, altså fordi jeg har sparet alt det, jeg kan. Jeg har solgt de ting, jeg kan, og nu er jeg nødt til at tjene flere penge, for jeg tjener ikke nok penge til alt det, jeg gerne vil. Og det har jo så, altså, det har så gjort, at jeg har sat mig ind via YouTube i alt muligt sådan noget print-on-demand businesses og tjene penge hjemmefra. Altså, og i og med, at jeg sidder altid ude ved mit køkkenbord helst. Jeg sidder altid helst ude i køkkenet. Det er det bedste rum i lorteboligen, og desværre ikke stort nok til mig, men derfor så skrev jeg en dag, jeg sad og lavede noter til et eller andet brainstorming, og skrev Building My Empire from the Kitchen Table, og tænkte, det kan et eller andet, det der. og så gik jeg ind og googlede det, og jeg kunne selvfølgelig godt se, at det var der andre, der havde brugt før mig. Samme type kvinder som mig, som der også laver side hustles og gerne vil arbejde hjemmefra. Og jeg kom til at tænke på, sådan, om der er mange af jer derude, som der sidder i den samme båd, og gerne også vil have idéer til ekstra side hustles, passiv indtægt, online indtægter generelt, ikke? Så I ikke behøver at lave det, I laver nu, eller i hvert fald bare kunne supplere. Så jeg tænkte, okay, så jeg laver lige en ny blog, der hedder Side Hustle Mom, eller sådan et eller andet hedder den. Lige nu, ja, altså jeg har slet ikke lavet noget på den, og jeg har også lavet en Instagram-konto til den. Igen, jeg har ikke sat noget på det, fordi jeg har tænkt bare, nej, jeg skal lige hurtigt reservere de her ting, mens min hjerne altså ligesom har gang i det. det har taget mig videre til at gå fra bare at skulle, du ved, være genet på budget med pengekuverter og budgetter og regnskaber til nu, og jeg vil prøve at, hvad skal man sige, teste forskellige ting på nettet,
hvad der virker. Jeg har haft fingrene i den type ting før, så jeg ved godt lidt, hvad jeg laver. Men alligevel, altså mange forskellige ting kan man lave fra nettet af. Og jeg vil gerne dokumentere det undervejs, men jeg skal lige først have gang i projekterne og se, hvad de fører til og sådan nogle ting, før jeg ligesom kan lave nogle opdateringer om, hvad det er, jeg gør, og hvordan det er, jeg gør. Så det håber jeg bliver mit næste træk. Altså det der sådan med, at jeg kan tale med jer om, hvad det er, jeg gør, hvordan jeg gør, prøve at lære fra mig, fordi jeg ved faktisk utrolig meget om det her, fordi jeg ser så mange videoer om det, og læser så meget om det. Så jeg har muligvis noget viden, I kan bruge til noget. Dem er jeg, der også er interesseret i de her ting. Men jeg føler bare, at sådan Jeanette på budget, altså det er sådan en, hvad skal man sige, en anden gren af Jeanette på budget. Altså så er vi ude i det her med at arbejde hjemmefra, du ved, side hustling mom og sådan nogle ting. Så derfor så bliver det sådan et nyt projekt, et andet projekt, som der ikke 100% sikkert kommer til at foregå på denne her kanal, men det må vi tage til den tid. Men jeg kunne godt tænke mig at vide, om der sidder nogen af jer her på YouTube, som der er interesseret i sådan nogle forskellige, og bygge deres eget imperium op hjemme fra køkkenbordet. Altså jeg synes, det er sådan, ja, det ved jeg ikke. Men uanset hvad, så mit formål med at sige det her, det er sådan, at I skal ikke være bange for at kaste jer ud i ting, I ikke har forstand på, eller et eller andet. Fordi igen, man kan lære alting i dag på YouTube og Google, helt seriøst. Altså, og altså igen, hvad er det værste, der kan ske? Det er, at den spaghetti, den ikke bliver hængende på væggen, og så prøver du at kaste noget andet op. Det er sådan, man har altid et valg. Du behøver ikke at blive hængende i det, du er i lige nu, hvis du virkelig ikke bryder dig om det. Og det er egentlig altså bare det, jeg gerne vil sige. Det er sådan, jeg kan godt lide, at jeg er den her flyvske person med mange forskellige drømme, og forhåbentlig i fremtiden mange forskellige indtægtskilder. Jeg ser mig selv, jeg manifesterer mig selv, at jeg sidder i et dejligt lys køkken og laver styre fra mine super trendy bærbare, styre alle mine businesses. Jeg kan sagtens stadigvæk have pyjamas på med kaffepletter, altså ingen problemer, og morgenhår det hele. Men at man lige sådan, hvis man har lyst, kan gå ind på sit dejlige kontor og arbejde videre, og så en tur ud i haven og sidde og nyde en kop kaffe. Altså det er sådan nogle ting, jeg går og drømmer om. Altså det er sikkert helt sindssygt, og I er muligvis også lige glade, men nogle gange, så synes jeg bare, at det er så hyggeligt at tale med mig. Med at prøve også at vise jer, hvad der foregår inde i herinde, hvor jeg sidder og drømmer fra lorteboligen. Og forhåbentlig give noget motivation videre, fordi jeg ser ikke mig selv som en person, der inspirerer og motiverer. Så hver gang I skriver det til mig, enten her eller over på Insta eller på Facebook, så bliver jeg overrasket over, at jeg har inspireret eller motiveret jer. Så det giver mig lyst til at tale mere om, hvad der foregår herinde, og hvad jeg drømmer om, og hvordan jeg arbejder og tænker. Så det var bare det, jeg ville i dag. Jeg ved faktisk ikke, hvad den her suppedags det er, men bare en lille snak med jer. Og som sagt, jeg kunne godt tænke mig at vide, hvis I stadigvæk hænger på, hvis I vil skrive nedenunder, eller altså om... om I er interesseret i sådan noget med side hustles, med at bygge noget op hjemmefra. Fordi mulighederne er mange, hvis man er interesseret i den slags. Og jeg vil i hvert fald her, jeg er allerede startet op med forskellige businesses, og prøver på at se, hvad der fungerer. Og jeg skal nok også fortælle, hvad der ikke fungerer, hvis det er, at det har nogen som helst interesse for jer. Så det vil jeg gerne vide, fordi ellers så kan jeg også bare holde det for mig selv. Men ja, så det ved jeg ikke. Det var bare en lille snak om mine drømme, og hvordan jeg altid bare har været denne her type, der har prøvet på at hustle mig igennem. jeg sad og kiggede lige før. Jeg tror, jeg er oppe på at have 7-8 indkomstkilder lige nu, og det er mange af dem meget små indkomstkilder, men som I ved, det er der op det hele, så det er super spændende, og det er sådan,
det tænder jeg meget på. Så ja, men lad mig vide, hvis det er noget, I kan identificere jer med, og ellers er det her bare en omgang mundgylde, måske, jeg ved det ikke, men under alle omstændigheder, så fik jeg lyst til lige at tale med jer om det. Så vi ses i hvert fald igen næste gang, og have en super skøn dag derude. Hej!